Hej med jer. Første gang, du får dit DJI-produkt i hånden og skal til at optage video, så kommer du nok i forbindelse med kameramenuen. Og den kan være ret skræmmende, lige når du ser den. Der er rigtig mange ting, man kan stille på. Så jeg tænker, jeg vil bruge den her fine sommeraften på lige at give jer en tur rundt i kameramenuen for Mavic Air. Men før vi kommer til det, lad os lige rulle en intro. Velkommen til den danske DJI-dronekanal, hvor du kan få tips og idéer til at få det bedste ud af din DJI-drone. Overvej at abonnere på kanalen og tryk samtidig på den lille klokke ved siden af abonner-knappen, så du ikke går glip af nogen nye tips og idéer. Og husk, hvis jeg kan, så kan du også. Okay, kameramenuen, den kommer vi til ved at trykke på de her tre streger, der er ned under optag-knappen. Og når vi kommer ind her, så er der tre tabs. Og den første tab, det er faktisk din exposure tab. Og den sørger for, at dine optagelser de er eksponeret rigtigt. Og der er to indstillinger. Default, så er den sat til auto. Auto, den har vi i mange tilfælde ikke lyst til at bruge, fordi den giver os ikke 100% kontrol over vores optagelser. Og den ændrer faktisk på hvidbalance og alle verdens ting, der er, mens du flyver. Så det har du slet ikke lyst til. Så derfor lad os få den swoopet over i manuel. Nedunder så har du ISO. ISO det er sensorens følsomhed. Og med et lavere ISO-nummer, der får du det mørkeste billede, men du får også samtidig den bedste kvalitet. Så hvis jeg lige prøver at køre den op her, så kan du se, hvad der sker. Billedet det bliver lysere, men det der samtidig vil ske, når du kører ISO'en op, det er, at du vil introducere støj på dit billede. Så i alle de tilfælde, hvor du kan slippe efter med det, der vil du helst have, at ISO'en er kørt ned på 100. Nedunder har du lukkehastigheden, og lukkehastigheden den er simpelthen et udtryk for, hvor meget lys den digitale sensor i kameraet bliver udsat for. Så hvis du kører med en høj lukkehastighed, så vil du få et billede, som er mere eller mindre frosset og statisk. Hvis du kører med en lav lukkehastighed, så vil du introducere blur eller motion blur, der gør, at overgangen mellem de forskellige billeder i optagelsen vil blive mere flydende. Jeg har lavet en hel video omkring, hvordan du kan bruge ND-filter til at reducere lukkehastigheden for at opnå det her berømte motion blur, som du ser på film. Og den vil jeg linke til i beskrivelsen herunder. Den opmærksomme seer vil nok sige, jamen der mangler jo noget. Hvad med blænden? Kan man ikke stille den her? Bør man ikke kunne stille den som en del af eksponeringstrækanten? Og det er rigtigt. Det er den sidste parameter, men den kan vi ikke røre ved en Mavic Air, og det kan vi faktisk heller ikke med en Mavic Pro og mange af de andre Phantom-droner. Jeg tror faktisk kun, det er Phantom 4 Pro og op efter, hvor man kan pille ved blænden. Den er ved de fleste relativt billige consumer-droner fast. Så den kan vi ikke pille ved. Hvis vi kan pille ved den, så skal vi ind og lege med filtre. Lad os hoppe videre til det næste menupunkt. Og der er nogle forskellige ting, vi skal tage stilling til her. Det første, det er, hvad for en videostørrelse vil vi optage i. Og der er mange muligheder. Det er jo nogle fantastiske droner, DJI laver, så de kan optage helt op til 4K. Og lad os se en gang, hvis jeg nu tager 4K her, så kan jeg faktisk optage helt op til 30 fps i 4K. Og det er jo ret imponerende. Men den opløsning, jeg oftest bruger, det er 1080p, enten i 25 fps eller måske i 50. Det kunne også godt være, at jeg i sjældne tilfælde sniger mig op på 120 fps, men jeg synes ikke, billedkvaliteten er helt fantastisk på 120 fps, så 50 fps eller 25 er nok at foretrække. Så lad os hoppe tilbage her igen. Så det næste, det er videoformatet. Det er også et kæmpestort spørgsmål, om det skal være MOV eller det skal være MP4. Jeg kører som regel altid MP4. Selvom jeg kører på Mac, så synes jeg, at MP4 giver flere fordele. Hvis jeg vil lave et kort klip for eksempel og uploade til Twitter, det kan jeg ikke gøre, hvis jeg laver i MOV. Så derfor så foretrækker jeg at køre i MP4, og jeg kan nu ikke se den store forskel i kvaliteten. Det næste, det er hvidbalancen, og hvidbalancen, det er igen et sted, hvor du skal holde dig væk fra automatik, fordi den ændrer sig løbende, mens du flyver, afhængig af, hvordan lysforholdene er. Så det, du skal gøre her, det er, at du skal vælge den hvidbalance, der passer den situation, som du er i. Så hvis det er solskin, så skal du vælge solskin, og hvis det er skyde, så skal du vælge skyde. Og så er der sådan set ikke mere at sige til det. Det næste punkt, det er stil. Og det er der rigtig mange holdninger til, hvordan man skal gøre det med de forskellige DJI-droner. Men for Mavic Air, der har jeg egentlig opnået ganske gode resultater med 000. Og hvis vi lige skal beskrive, hvad de tre kolonner de er fra venstre mod højre, så er den første kolonne, det er digital sharpness, eller digital skarphed. Du kan introducere ekstra skarphed ved at stille på den parameter. Den næste, det er kontrast. Ganske simpel kontrastindstilling. Forskel mellem lys og mørk, som du kan stille op og ned her.
Den sidste, det er mætning af billedet, og der kan du gøre farverne mere eller mindre hissige. Der er mange, der vil sige, at de vil foretrække at køre med en relativt flad profil, så derfor vil det være en god idé at skrue kontrast og mætning helt ned på måske -2, -3, for at man har mere arbejde med i din efterbearbejdning, når du skal efterbearbejde videoen. Jeg er nu fint tilfreds med at køre med 000. Den sidste, det er colorprofilen. Og jeg som flyver Mavic Pro, I vil vide, I har rigtig mange muligheder. Men for en Mavic Air, det er lidt begrænset, så der er faktisk kun to at vælge imellem. Der er None, og så er der D-Cine-like. Og det som D-Cine-like, eller D-Cine-like gør, det er, at den giver dig en fladere profil. Så er der den sidste menu, det er Settings. Og i Settings, der kan man stille forskellige ting, som er rigtig smart. Og herunder er det blandt andet histogrammet. Og for jer, der ikke ved, hvad et histogram er, det er en grafisk repræsentation af de pixels, som er i dit billede. Det er rigtig, rigtig smart, for det giver dig en god idé, om dit billede det er over- eller undereksponeret. Afhængig af, om kurven er skubbet til den højre eller venstre side. Igen, i den vejledning, jeg har lavet omkring ND-filter, der er der en mere uddybende forklaring om, hvordan du bruger, du bruger histogrammet til ligesom at bestemme, om din optagelse den er over- eller undereksponeret. Det næste, det er video captions, og den var jeg faktisk ikke klar over. Jeg har faktisk ikke set den før nu, og den har jeg læst lidt op på, og det viser sig, at man på en eller anden måde kan inkludere sine flyvdata som undertitler i sin video. Jeg har ikke prøvet det endnu, så jeg er rigtig spændt på at høre, hvis der er nogen af jer, der har prøvet det. Smid en kommentar herunder og fortæl mig, hvordan det virker, for det lyder som en ret fed ting. Det er noget med, at den genererer en SRT-fil, som er det, der skal til for at lave undertekster separat, som skulle ligge på SD-kortet, som du så kan parre sammen med din video. Så det er jo super spændende, hvis man kan få sin flyvedag sammen med sin video. Den næste, det er overexposure warning, og der er rigtig mange, som bliver skræmt første gang, de ser den. Lad os lige prøve at lige tage den til en ekstrem her, og så se, hvis vi nu går sådan her ned her, så kan vi se, så får vi masser af tierstriber. Og der er en hel del mennesker, eller en hel del af jer, som tror, at kameraet er defekt, eller dronen er defekt, når den gør det her. Og det gør den simpelthen ikke. Det er en nem måde, når du er ude i solskin, hvor du har svært ved at se skærmen, faktisk at kunne se, om dele af dit billede er overeksponeret. Du kan fange det meste med histogrammet, men det kan faktisk ikke fange alt histogrammet. Så derfor er de her striber, de er rigtig, rigtig gode at have. Sådan så, at du kan eksponere efter det, som er lysest i billedet. Resten, det vil du kunne rette op i postprocessering eller i efterbearbejdning. Så det er et super godt værktøj, der kan hjælpe med at få styr på tingene. Lad os lige gå tilbage her. Bup. Så siger jeg, grid, det siger næsten sig selv. Man skal have et grid. Når man optager video, så er der forskellige regler. Og den ene, det er rule of third, eller tredjedelsreglen, hvor du deler billedet op i sådan et kryds og bolle felt i 9 lige store felter. Og ideen er så, at man placerer det, man vil filme i en af krydserne i det her grid. Så derfor så er det super godt at køre med det. Og I kan se, at jeg har placeret mig selv her midt i gridet. Sådan som det er lige nu. Og jeg kan se, at det her det er en lille smule mørkt, så lad os lige gå ind og lege lidt med det, så vi lige kan få lidt mere lys på mig. Sådan der. Så det vil sige, så bliver der tierstriber ud over det hele. Lad os lige tage der. Sådan der. Det er nogenlunde kompromis. Okay, så gridet, der vælger vi 3x3. Man kan også tage diagonallinjerne med, hvis man synes, det er fedt. Men 3x3 er nice, som det er lige nu. Så kan man gå ind og lege med LEDs. De kan godt gå ind og påvirke dine optagelser af de her LED'er. Jeg tror nu ikke, det er så meget. Det er måske mere, når det er mørkt, at det er et problem. Men jeg synes, det er en god idé at holde den her setting, der hedder LEDs off when shooting and recording. Sådan så LED'erne de er slukket, når dronen optager. Der er ingen grund til at tage den chance og ødelægge dine optagelser med at få noget genskin fra de her dioder ind. Så væk med den. Så går vi herind. Så er der en anden, som er rigtig god. Det er det her file index mode, som er, det er, når du navngiver filerne, når du gemmer filerne på dit SD-kort, så får de hele tiden et nyt navn eller et inkremental nummer, og det er super godt, for det betyder så, at du ikke har nogen optagelser, som er det samme. Og det vil sige, at du risikerer ikke at overskrive værdifulde optagelser, som du har lavet tidligere. Så det kan jeg klart anbefale at vælge den del af det. Okay, de sidste ting, det er, om du vil gemme billeder, som ikke er sammensatte. Og det er udelukkende relateret til foto, og det vil jeg dække i en separat tutorial. Men selvfølgelig er det en god idé at gemme alle råoptagelserne og råbillederne fra dit panorama, så du selv kan sætte dem sammen i efterbearbejdning.
De sidste menupunkter, de er relateret til dit SD-kort og til dit lager, hvor du kan skifte mellem det interne og eksterne videokort på dronen, og samtidig formatere det, og du kan også formatere det interne lager, hvis du har lyst til det. Det er sådan set kameramenuen i korte og måske lange træk. Så jeg håber, at du havde glæde af at se den her video, og som nævnt flere gange undervejs, så har jeg lavet en video, der beskriver, hvordan du bruger ND-filtre, og hvordan du manipulerer med dine optagelser, sådan så du får dem glatte og lækre. Så hvis du ikke har set den video allerede nu, så kan du få adgang til den her. Tak for det, du kiggede med, og husk, hvis jeg kan, så kan du også.